Velkommen til online informationsaften hos MTB Adventure. I dag skal vi kigge på den første af vores ture, der hedder Transkyberen. En ud af 11 mountainbike-ferier, du kan komme på med MTB Adventure. Turen køres i april måned og starter med lidt fakta omkring selve turen. Det er en ny tur på programmet. Vi startede i 2022, blev taget rigtig godt imod, og derfor er den selvfølgelig med på programmet her igen i 2023. Turen kører fra lørdag til lørdag, hvor du skal være der. Du har undervejs behov for at cykle mindst 5 dage, for vi har 5 dagsetapper, hvor du skal bevæge dig fra hotel til hotel. Dem, der kommer i god tid, de tager med på en opvarmningsrunde. Vi kalder det introtur lørdag eftermiddag, og dem, der har lyst, de kan tage med ud og cykle på det, vi kalder overliggerdagen, altså den dag, hvor vi ikke flytter os. Den ligger efter 3 etaper, helt op på toppen af Trodersbjergene, toppen af Kyberen. Men altså mulighed for 7 cykelture undervejs på turen. Alle 3 af vores niveauer er repræsenteret, det vil sige, uanset om du føler dig bedst tilpas på motion, øget motion eller sport, så er du meget velkommen. Overordnet set, så vil du på Kyberen møde små og store bjerge. Det vil være meget uberørt. Det er meget ukendt. Kyberen er et lille gem. Der er ikke særlig mange, der kender til Kyberen som cykelø, og derfor er der altså stort set ikke nogen, der kører rundt derude. Og derfor kan du forvente, at vi er stort set de eneste, der er derude. Det er et fantastisk sted at lave det, vi kalder almindelig ferie, hvis man må sige det sådan. Strandferie eller bare at slappe af. Og det er altså, selvom det er april måned, så er det stadigvæk, eller så er det allerede varmt. Det er allerede sommer, så man kan faktisk komme til at holde en lille sommerferie allerede i april måned. Hvor ligger Kyberen, er der nogen, der spørger? Det ligger jo altså helt nede i det sydøstligste hjørne af EU. Kyberen er en EU-medlem, og derfor er vi inde i EU. Det ligger altså helt dernede. Og der er så nogen, der spørger, sådan, er det stadigvæk en delt ø? Og ja, det er det. Vi har den her sjove, mærkelige, kedelige, ærgerlige bufferzone liggende hen over Kyberen. Den nordlige del er besat område. Tyrkerne har besat den nordlige del af Kyberen. Det gjorde de i 1974, og er der stadigvæk. FN observerer og sørger for, at der ikke sker yderligere. Og det den sydlige del af Kyberen, altså det man i hvert fald i EU-terminologi kalder Kyberen, det er der, hvor de taler græsk, men altså er en selvstændig land, er et selvstændig nation med deres eget flag og så videre og så videre. Og det er altså på den sydlige del af Kyberen, den græsktalende del af Kyberen af vores turkører. Ellers kan man sige, at den nordlige del, jamen man kan sagtens passere, der er en grænse, den er ikke anerkendt af andre end tyrkerne, og derfor er det stadigvæk sådan et meget ømtåligt punkt eller emne, når man snakker med kyberne, det her med, at nordlige del af øen faktisk stadigvæk er besat. Selve øen er 220 km lang, hvis man tager den tyrkiske del med, og 150 km, hvis man regner fra Ayia Napa i øst og ud til Bulli helt ud i vest af den sydlige del af øen. 50 km er der fra nord til syd, så ikke rasende langt. Det højeste bjerg, og det er der, hvor folk bliver lidt overrasket, når man taler geografi om Kyberen, det er rent faktisk næsten 2.000 meter højt. Altså 1.952 højdemeter rejser Mount Olympus sig med på toppen af øen oppe i de her Trodersbjerge. Og det, der er lidt specielt, det er, at fra toppen af bjerget og til strandkanten er der altså kun 30 km i fugleflugtslinje. Så derfor kan man opleve, når man kører rundt på Kyberen, at man ofte kan se ud til vandet, hvis ellers ikke det er for diset, eller der hænger for meget sand i luften. En af de helt store fordele ved Kyberen, specielt som cykel og ferie, det er jo altså, at solen skinner rigtig meget. Et eller andet sted mellem 310 og 330 dage om året, der er der solskin. Og er det ikke lige der, hvor man er, så kan man altid finde et sted på øen, hvor solen skinner. I april måned er gennemsnitstemperaturen sådan 20-25 grader, lidt afhængig af, hvor højt eller lavt man er. Det vi fandt ud af sidste år, det deltagerne fandt ud af sidste år, det er, at allerede i slutningen af april, der kommer vi tit op på over 30 grader, specielt i,
i lægsiden, og, og det er så varmt, når man kommer fra et dansk forår. Der er to internationale lufthavne på Cypern, Larnaca og Paphos. Man er normalt, når man snakker Cypern, så snakker man strandferie, dykkerferie, måske en lille smule golf, men ellers er det ikke cyklingen af Cypern er delt for, kendt for, og det er ærgerligt. Gastronomien på Cypern, den er selvfølgelig meget græsk inspireret, og man kan også godt mærke, at vi er tæt på Tyrkiet, og der er en tyrkisk del, men græsk inspireret mad, både på det, der kan spises, og det, der kan drikkes. Og der er rigtig meget godt på Cypern i begge ender af spektret. Afvekslende natur, du har alt fra ørken, sandørken, strand, du har små bakker, du har helt store bakker, når man går op i 2.000 højdemeter, så er det jo nærmest alpint, eller så er det alpint, og du har på nordsiden, skyggesiden, meget frodige, skovrige områder, og på sydsiden, de mere sådan klassiske sydeuropæiske middelhavsøers, lidt mere golde og meget tørre terræn. Så utrolig afvekslende natur. Alt det her lagt sammen gør jo, at øen er perfekt til mountainbikeferie, og derfor har vi selvfølgelig også lavet en mountainbike-tur på Cypern. Det var Cypern. Hvordan kommer man så derhen? Ja, det er langt at sejle. Derfor anbefaler vi kraftigt, at man tager et fly. Og der går rent faktisk direkte fly fra Kastrup med både Wizz Air og Norwegian. Så man kan altså komme direkte med fly fra København, Kastrup til Larnaca. Man kan også flyve fra Hamburg. Dem, der kommer fra Vestdanmark, de kan tage direkte fly med Eurowings eller Ryanair fra Hamburg. Vil man gerne flyve fra en af de andre lufthavne, så må man lige tage et stopover fra Billund. Og nu også fra Aarhus i øvrigt, kan man jo flyve med Lufthansa via Tyskland eller med Austrian via Wien. Fra Kastrup er der også mange flyselskaber, der flyver ned med et enkelt stopover af de store rutenetværk. Hvis man har tid, og hvis man har lyst til at tage en overnatning, eller en halv dag, eller en ekstra dag i England, så er der rigtig mange fly fra England. Det er en tidligere britisk koloni, og det kan man stadigvæk godt se på antallet af besøgende fra England. Derfor har de både EasyJet og Ryanair har rigtig mange afgange fra alle de store engelske byer. Så der kan man, den vej over kan man altså også flyve derned. Husk, at på turen her, der bestiller du selv din flybillet. Du kan også gøre det gennem os mod et lille gebyr, men flybilletterne er altså lettere at bestille, og der er rigtig mange af dem. Så det er relativt lige til at gå til. Men vi hjælper selvfølgelig gerne, hvis du har lyst til, at vi skal gør det for dig. Men altså en 4-timers flyvetur til Cypern, så er man fremme. Hvordan gør man så det med hensyn til cykel? Normalt vil jeg jo sige, at man skulle leje cykel på alle de steder, hvor vi flyver hen alle sammen, hvor vi ikke har vores bil kørende fra Danmark. Men udbuddet af lejecykler er ikke super stort. Så derfor så anbefaler jeg faktisk på den her tur, at man tager sin egen cykel med. Lej en cykelkuffert, lån en cykelkuffert hos den lokale cykelmand eller fra cykelvennerne. Og så, som I kan se her i chefguiden, der har den store oppakning med, når vi rejser to personer med meget bagage og to cykler. Det er noget, man lige skal prøve, men det er rent faktisk ikke så besværligt. Men klar anbefaling til at have en hård cykelkuffert, så cyklen er rigtig godt beskyttet. Vi sørger for gratis opbevaring af cykelkufferten, mens du er der. Du skal bare sørge for at få den med på flyveren. Det skal man lige sørge for at bestille, når man bestiller flybilletten, og lige tjekke, hvor meget det koster, inden man gør det, så man ikke falder på en billig flybillet, og så er det dyrt. Alle lavprisselskaberne er rigtig fornuftige med priser på cykel. Skal bare bestille i god tid, så koster det et eller andet sted mellem 45 og 55 euro per vej at få sin cykel med til Cypern. Vi kan også leje cykler lokalt på Cypern, men udbuddet af højkvalitets mountainbike er ikke specielt stort. Og der er ikke så mange andre end os, der laver mountainbike for jer til Cypern, så derfor er der heller ikke så stort et udbud af lejecykler. Men vi kan altså godt leje nogen. Det er som regel hardtails, og det er som regel i sådan midt. Det laveste af midtersegmentet af mountainbikes, så lad være med at forvente, at du får en højkvalitets carbon letvægts fully. Det er noget med noget aluminiums hardtail, 29 tommer med fornuftige komponenter, men ikke noget high-end. Så de to valg har du altså, når du skal
have cykel med eller leje på turen her. Programmet for turen starter som sagt lørdag, senest ankomst til Larnaca. Lørdag eftermiddag, der kører vi en tur rundt om Flamingosøen, inden ved selve Larnaca. Vi starter på et hotel, der ligger lige uden for lufthavnen, så det er nemt. Kommer man derfor en dag før, hvilket vi til dem, der har specielt problemer med at tilpasse varme, anbefaler, jamen så kan man altså bruge lidt tid i Larnaca. Men altså seneste ankomst til Larnaca lørdag, så man kan komme med på vores introtur og en velkomstmøde lørdag aften. Søndag morgen stikker vi afsted. Første etape fra Larnaca op til en lille landsby, der hedder Carpetes, op over de første store bjerge. Anden dag kører vi til Agros, kendt for deres vand, bjergby Agros, der hvor der bliver tappet kildevand. Tirsdag skal vi til toppen af øen, som sagt Nationalparken Trodos med den høje Mount Olympus, højeste bjerg i midten. Og efter 3 dage har man fortjent en roligere dag, en overliggerdag, hvor man kan køre single trail, man kan køre ned i saunaen, gå ned i saunaen på hotellet, man kan tage en vandretur, eller man kan tage en taxa til stranden, hvis det er det, man vil. Det er valgfrit, hvad vi laver onsdag. Torsdag skal du cykle igen. Vi skal helt ud vest på øen. Vi skal faktisk overnatte i Paradis. Hotellet hedder i hvert fald Paradise Hills, der hvor vi bor. Og fredag kører vi altså sidste etape med en rundtur ude på den nordvestligste spids af Cypern, inden vi slutter i Paphos by, efter at have kørt en fantastisk tur på tværs af øen. Lørdag er der mulighed for at få en helt ekstraordinær oplevelse. Hvis ikke man bestiller et alt for tidligt fly, hvis man bestiller et sent lørdagsfly lørdag aften, så kan man komme med på det, chefgarden kalder 2000-0. Vi tager en bus med en trailer til toppen af Trodos, og så cykler vi fra toppen og helt ned til kysten. Man kan også tage på sightseeing, man kan tage på stranden, man kan gøre præcis, hvad man vil, inden man tager hjem. Sådan ser det ud. Hvordan ser det ud på kortet? Vi starter altså i Larnaca, helt over øst på øen, hvor man lander, hvis ikke man tager en af de her lavprisfly, jeg snakkede om, der kører over England og lander ud i Paphos på vestsiden. Introtur i Larnaca, rundt om Flamingosøen, og så kører bussen, skulle jeg til at sige, så kører turen altså hen over øen i flotte buer, op og ned på tværs og rundt og helt ud til spidsen af vestsiden af øen, og så tilbage ned til Paphos, hvor vi altså fredag aften afslutter, og så bliver man kørt tilbage i bus til Larnaca. Vi skal se nogle billeder, og jeg har rigtig mange rigtig flotte billeder fra Cypern. Det er jo sådan, at servicechefen og chefguiden har boet 3 vintre på Cypern. Det er en af de andre grunde til, at vi valgte at lave en tur på Cypern. Vi kender det rigtig godt dernede. Jeg har måttet vælge de 10 bedste, og, eller i hvert fald måske 10 mest sene billeder. Og resten kan altså ses inde på vores Facebook og på vores hjemmeside, i hvert fald nogle af dem. Gå ind på vores Facebook og se i billedalbummet efter Cypern, eller på vores hjemmeside. Første billede, jeg har taget med i dag, det er et billede fra Larnaca, som ligesom viser, jamen det er varmt, når det er lørdag eftermiddag. Det er lunt, og vi har altså den her græsk-inspirerede byverden, hvor de har kørt vand ind på de her akvadukter, og dem ligger vi og kører lidt rundt i og ser. Det er et meget broget bybillede, fordi omme bagved ligger der nogle frygtelige barakker, og sådan er det på Cypern, sådan er det i den her del af Europa. Der er utrolig stor forskel på, hvordan byerne ser ud. Noget er gammelt, meget gammelt, og noget er nyt, og hvad der så er kønnest eller mest vedligeholdt, det er der som regel meget stor forskel på. Men i hvert fald et spændende indblik i, hvordan har man gjort tidligere for at få vand ind i byerne, er en af de ting, man oplever på introturen, som vi kører lørdag eftermiddag. Søndag morgen, der kører vi ud direkte i det her, og det er altså de lave bakker i den sydøstlige del af Cypern. I april måned har vi lige fået vand, og som regel i hvert fald er der kommet lidt vand i løbet af foråret, og det betyder, at som man kan se på billedet her, så er der lidt grønt ind imellem alt det her afsvedende, og det er altså et fantastisk farvespil at køre rundt med. Forhåbentlig er dammene, som på billedet her, fuldstændig fulde af vand, og så er det altså rigtig pænt og rigtig flot at køre rundt oppe i de bakker, som vi skal op og køre rundt i på de første 2,5 dage.
Sådan ser det ud, når man cykler på sti igennem, og I kan se her lidt vin, der skal vokse frem i løbet af sæsonen. Flotte bjerge, flotte veje, flotte spor, der går op igennem og ind igennem og på tværs af alle de her mange små dale, som ligesom er blevet gravet ind i det her kæmpe massiv. Underlaget, vi kører på, det siger sig selv, når det er så varmt og så tørt, så er det meget porøst. Og her kan man se, at det er jo altså en ø, der er skudt op af vandet for et par år siden, og derfor også en del sten i underlaget. Men det er til og med at gøre. Man lærer hurtigt at fornemme cyklen, også selvom der nogle gange rusher lidt, og hvis man bare sørger for at afpasse hastighed til ens lyst og evner, så går det rigtig fint. Og så er det jo altså, som I kan se, rasende pænt og højt, ret hurtigt. Man kommer pænt højt op i løbet af ret kort tid og op og køre i de her flotte bjerge. At vi er i en græsk inspireret miljø, jamen det gør jo også, at der er masser af de her caféer, hvor man sidder og får en kaffe, man sidder og får en snack, og her sidder vi og hygger os, inden vi skal videre på dagens tur. Det er også en vigtig del af oplevelsen på Cypern, alle de her små kaffebarer, kaffesteder, og man så kan lide græsk kaffe, der svarer til tyrkisk kaffe, eller man vil have en af de mere moderne fra espressomaskinen, det bestemmer man jo helt selv, men i hvert fald masser af de her små hyggelige steder ude midt i et landskab, hvor der måske ikke er særlig meget, og man måske troede, at her ville i hvert fald ikke være en kaffebar. Men det er noget, de går meget op i det lokale, det her med at sætte sig og få et eller andet at drikke og spise. Og det er selvfølgelig fantastisk, når man laver mountainbikeferie, at vi kan finde sådan nogle små steder her ude omkring i bjergene. Det er ikke kun bjergtoppe og bjergrygge og støvede stier det hele. Der er også vand, specielt i april måned, som regel i hvert fald, og det her forårsstemning med lysegrønne træer, lidt afhængig af, hvor højt vi eller langt vi er nede, så bliver det grønnere og grønnere, eller mindre og mindre grønt, og det er altså et fantastisk oplevelse at køre rundt langs de her floder, som stadigvæk bruser lidt på det her tidspunkt, hvor vi er der. De tørrer ret hurtigt ud, og i løbet af sommeren og efteråret, så forsvinder vandet fuldstændig, og så bliver det helt tørt. Men her i april måned, altså, også en af grunden til, at vi har lagt turen her, det er, at der er stadigvæk vand i mange af de floder, som vi kører hen. Og så kan man køre hen over de flotte gamle broer, som der er en del af, og som vi bruger et par gange til passage af de her vandløb, selvom vi også godt kunne køre igennem. Men ellers er det sådan noget her, vi har fundet en del af på Cypern. Små gamle stier, små gamle spor. De er perfekte til mountainbike. De er ikke det, de er bygget til. Mountainbike fandtes ikke dengang, man lavede de her stier, men de er helt unikke, og her er vi altså på billedet her, jamen det stammer helt op fra toppen, hvor vi på overlæggerdagen kører den her, eller giver muligheden for, at I kan komme med ud og cykle på den her toprunde, hvor man kører rundt om toppen af Cypern. Man kører simpelthen i bogstavelig forstand rundt om toppen, rundt om Mount Olympus på den her fantastiske sti. Og det man lige kan ane ind imellem de to ryttere her, det er hvidt, og det er altså en klat sne, og det er altså fordi, at vi er oppe i 2.000 meter næsten, og derfor så ligger der stadigvæk på nordsiden kan der ligge sne. Rent faktisk har jeg lige set billeder i dag fra toppen, at de har fået sne på Cypern nu. Det kom sent, som er mange andre steder, men de er begyndt på den lille skibakke oppe på toppen at sende folk ud på ski. De er ikke specielt gode til, men de har sådan en skibakke, og det er altså fordi, der ligger sne deroppe, så snart det bare ellers kommer noget nedbør. Og det bliver altså liggende længe, fordi vi er så højt oppe. Men særlig meget sne skal man altså ikke forvente, at der ligger. Og som I kan se, der bliver også stadigvæk kørt i kort, og det er altså fordi, at det er sommer, også oppe på toppen. Små snedige byer, små sådan bagsiden af medaljen, hvis man kan sige det sådan, små bjergbilandsbyer, hvor der ikke er sket særlig meget udvikling. De har fået strøm, men så er der heller ikke sket så meget andet, og det er altså også en del af oplevelsen, når man kører rundt heroppe. Og så ellers de her stier frem i billedet her over til højre, kan man lige nu se et kloster oppe i dalen, og dem kommer vi også forbi en hel del af på turen her. Jeg talte tidligere, at vi skulle bo i Paradis, og det er billedet fra her. Hotellet hedder simpelthen Paradise Hills, og det er altså fordi, at man har en vidunderlig udsigt, en fantastisk pool, og bare bor helt majestætisk flot heroppe på Paradise Hill. Det er næste sidste aften, når vi bor her og får lov til at hoppe i poolen efter en god lang
varm dag. Inden vi afslutter, afslutningen altså rundt om nordvestspidsen, rundt om halvøen, og så ind til Paphos. Og der stopper vi altså lige og tegn dukkert til sidst. Ikke herude ved den blå lagune, men vi hopper selvfølgelig i vandet, når vi slutter ind ved Paphos. Det var de billeder, jeg havde taget med i dag. Jeg håber, I kan se afvekslingen. Jeg håber, I kan se, hvor rasende flot, hvor rasende lækkert, hvor fantastisk en cykelø Kyberen er. Der er som sagt mange flere billeder inde på vores Facebook-albums og på hjemmesiden, så gå derind og kig, hvis du gerne vil se flere billeder fra Kyberen. Turen inkluderer en pokkers masse ting, og dem har jeg skrevet ned her. Igen, så er det noget, man kan se inde på vores hjemmeside, men overordnet, så kan man altså sige, at vi har sørget for at inkludere alt det, der er bøvlet, og som bare skal fungere. Alt det, som du bare gerne ikke vil tænke på, jamen, det har vi sørget for at lægge ind i en pakke. Deraf mottoet, du træder pedalerne, vi sørger for resten. Du får sågar en cykeltrøje, og du bliver medlem af vores netværk, MTB Adventure Riders, når du har været med. Og alt det, der står på skærmen her, det får du for den pris, der hedder 10.450 kr. Det er rasende billigt. Det er en masse ting. Det, der er mere vigtigt, synes jeg, det er at sige, hvad er det, prisen ikke inkluderer. Det er derfor skrevet med stort her, sådan så vi er helt klar på det. Du står altså selv for at bestille flyrejsen til Kypern og retur igen. Du står selv for at komme til og fra lufthavnen, hvis ikke du tager med de tider, hvor vi booker. Det gør vi på hjemturen. På udturen sørger du selv lige for at komme over, der er 10 km til hotellet. De dage, hvor vi spiser ude på taverna, der står du også selv for at betale. Vi har sørget for at finde nogle spændende tavernaer, og de fleste dage spiser vi på hotellet, eller overnatningsstedet. Men det er ikke hver dag. Der er en enkelt eller to aftener på turen, hvor man spiser ude. Frokosten, vi har fundet stedet, du betaler selv, drikkevarer, det samme. Og altså som sagt, cykellejen, hvis ikke du tager din egen cykel med, den står du også selv for. Hvorfor skal du tage med på Transkyberen? Jeg håber, du selv har siddet og taget lidt notater, eller tænkt, eller sagt, wow, der skal jeg med, men her hjælper jeg dig lidt. Du får altså på en mountainbike-ferie flere forskellige årstider. Du får lov at se sommeren helt nede ved stranden. Du får lov til at se forsommeren, de første par 100 meter op. Du får lov at se foråret, når vi er næsten på toppen. Du får lov at se en lille smule sne, sågar vinter, uden at det bliver rigtig koldt. Og så kører vi ned igen og lidt op. Og det kører altså afveksler hele ugen. Det er udfordrende fysisk. Det er udfordrende, fordi det er varmt. Det er udfordrende, fordi der er mange bakker. Det er udfordrende, fordi det er løst underlag. Men det er også rasende flot. Det er helt fantastisk at køre rundt derude i de meget afvekslende bakker. Op og ned, uanset om man er ved havets overflade og kører på vej op ad den første bakke, eller man står op på toppen af Mount Olympus og kan spejle ud 360 graders view hele vejen rundt, og på gode dage kan se vand hele vejen. Gastronomi på Kypern, fantastisk, græsk inspireret, masser af friske grøntsager, og en vin, en lokal vin, der faktisk smager ganske udmærket, hvis man er til den slags. Overnatningsstederne, det er kapitel for sig selv. Vi starter på og slutter på strandhoteller eller hoteller tæt på stranden. Vi bor på toppen på et bjergresort. Undervejs så overnatter vi på et naturhotel, hvor de har påfuglefarm og alt, hvad der ligger derimellem. Så overnatningsformerne, overnatningsstederne er en oplevelse i sig selv. Søger du på Transkyberen hos vores kolleger, så finder du ikke noget. Det er kun MTB Adventure, der har fundet på at lave sådan en tur. Sågar de lokale har lidt svært ved at finde ud af, hvordan de skal gøre og hvor de skal hen. Så den her tur, hvor du tager hele Kypern på tværs fra øst til vest i et hug på en tur, det får du kun hos os. I turistbrosyren, der skriver man om Kypern-turen. Hvor er de andre? Kypern er en usleben MTB-diamant, som der altså er meget, meget få, der har opdaget. Hvis du synes, det her det lød spændende, så gør mig en tjeneste og hjælp os lidt videre. Vi vil rigtig gerne have mange flere med. Giv os en tommelfinger inde på vores sociale medier. Abonner på vores nyhedsbrev. Giv den her video, uanset om du ser den på YouTube eller på vores hjemmeside, et like. Send den videre til nogle
venner og bekendte. Og sidst men ikke mindst, så håber jeg selvfølgelig, at du vil tage med på tur, og tage meget gerne en mountainbike ven eller veninde med. Har du stadigvæk spørgsmål til turen, og har du ikke fundet svaret inde på vores hjemmeside, så er vi så gammeldags, at vi rigtig godt kan lide at tale i telefon med vores kunder. På den måde får vi mulighed for at hjælpe jer som gæster til den bedste oplevelse, sikre os, at I tager med på den rigtige tur med det rigtige udstyr osv. Ring til os, telefonnummeret står her, og så sidder vi klar til at svare på alle jeres spørgsmål. Jeg håber, du nød aftenens præsentation, og at vi ses på Cypern.